Memories of India hedder værket, jeg står ved siden af Mihaela Melace fra Rumænien. Så man kan se, at det er lidt sådan en surrealistisk komposition. Men der er faktisk en indgangsvinkel i det her. Og når man har ligesom er kommet over den, er der egentlig også meget plads til fri leg. Se, en af de ting, der måske er mest slående, når man ser billedet, er jo forgrunden med manden i sarong med bjørnehoved, eller måske bjørnen med mandekrop og sarong. Og det er i virkeligheden egentlig en opbygning. Opbygningen er noget, som Mihaela bruger meget i sine billeder. Hun starter, hvad hun siger, ligesom med et tomt rum, og så bygger hun rummet op med interiører og karakterer. Hvis vi lige gemmer forgrundsfiguren en lille smule, og så kigger på baggrunden, så kan man se, at det er ligesom en form for interiør. Det er også en måde, som Mihaela arbejder med. Hun ligesom har nogle billeder fra nogle rigtige steder, som hun tager udgangspunkt i. Så sætter hun det op, bygger rummet, og så sætter hun karaktererne og andre ting ind. Den her figur er jo halvt mand og halvt bjørn. Og det er den af den grund, at det er et møde mellem fortiden og nutiden. Nutiden, den ser man fra gulvet op. Det er nemlig et billede af kæresten, den kærlighed, der er nu. Og er baseret på et foto, hvor kæresten er kommet hjem fra Indien. Det er en oksarong. Bjørnehovedet er ligesom en nutidstolkning af teddybjørnen, fordi da hun var en lille pige, var hun omgivet af en masse teddybjørne. Så lige pludselig så mødes fortiden og nutiden. Men som man kan se, det er jo en bjørn. Det er jo ikke nødvendigvis en teddybjørn. Og her begynder så ligesom at komme de her sammenstillinger, hvor det, som vi har fået vide, ligesom slipper op. Og der, hvor vi selv skal begynde at tolke, begynder. For bjørnen er jo en beskytter. Ligesom teddybjørnen, man kan sige, beskytter sådan meget passivt, når man er barn. Så den rigtige bjørn beskytter meget aktivt. Og faktisk er der jo den her farlighed i bjørnen, at man har både noget sikkerhed, men man har også noget fare for angreb. Det er, som man kan sige, bjørnefar eller bjørnemor. Og den her måde at se dualiteten i billedet, kan man jo faktisk videreføre, hvis man går et skridt tilbage i billedet. Der har man nemlig den her lilla figur. Og når man kigger på den, så i hvert fald for mig, ligner det nok en himmelseng. Og sengen og himmelsengen er jo også et tryghedssted. Det er ligesom, hvis man har teddybjørnen, eller man har bjørnen som beskytter. Men med de her meget markante gardiner, der er her, jamen, og det her, som jo man kan sige, man kan vælge at tolke som en himmelseng, men det er jo nogle gardiner, som jo egentlig også kan ligne tæppet på et teater. Og så er man lige pludselig et helt andet sted. Så er man et sted, der for mange vil være enormt ubeskyttet. Nemlig at stå alene, eller i hvert fald, man står frem på en teaterscene foran en masse mennesker. Det er jo nærmest antitesen til det med at være alene i sin seng og føle sig beskyttet, især hvis man har lukket himmelsengens gardiner ned. Og det er det, man kan få ud af den her drømmende verden, som Mihaela Melace bygger op. Ligesom at der er nogle forskellige komponenter, som vi kan sætte sammen på forskellige måder og få vores egen betydning ud af det. Men de her komponenter er ikke nødvendigvis det ene eller det andet. Det kan faktisk være begge dele på samme tid. Og måske så skifter de. De oscillerer i betydning. Fordi måske er det både en seng og en scene. Måske er det både en bjørn og en kæreste. Måske er det både det beskyttende og det farlige. Vi er faktisk, man kan sige, på det sted,
hvor man kan bevæge sig den ene retning eller den anden retning. Valget er egentlig beskuerens.